Halløj, se gutter og gutinder, og velkommen til en anden slags video. Jeg har Kasper, som jeg hedder Drakken her, og Emil, som hedder Mega Freak. Mega Guitar Freak. I don't give a fuck! Jeg vil gå ind i mig, Kasper, det er mærkeligt. Hvorfor det være? Nå, men vi spiller Minecraft, som I kan se, og det her det er banen mig, Kasper, Emil og Mike, som er henne i hjørnet, som ikke er med os. Vi har arbejdet på i længere tid, jeg tror omkring 4 måneder, hvis jeg husker rigtigt. Noget af den stil. Vi har i hvert fald arbejdet på den i længere tid. Vi har brugt mange timer på det. Det er rigtig mange timer. Ja, og vi tænkte i hvert fald, at vi gider fremvise det, og jeg tror, at vi alle sammen uploader en video med det her gameplay på hver vores kanal, så hvis I gerne kan... Ja, muligvis. Nu skal vi kloge noget. Ja. Man starter jo så herinde, ikke? Ja, man starter herinde, lille pressure play. Der er en bog. Kiste med en bog, som jeg tager til min bog. Og igen. Jeg vil læse reglerne op. Ja, læs reglerne op. Du har bogen, Emil. Værsgo, tag den. Nej, jeg vil ikke have bogen. Jeg gider ikke læse reglerne op. Okay, nå. Første regel. Husk at sætte spillet på adventure mode. Som vi har gjort. Faktisk er det ikke adventure mode, men fuck it. Husk at sætte spillet til peaceful mode. Ved det ikke. Der er en bog i kisten. Ja, det er jo shit. Flyt dig, Kasper. Dit ansigt er i vejen. Undskyld, jeg flytter mig. Vær sød med at ikke at bruge blokkerne til at snyde. Hvad fanden er det for en map, der er ikke nogen på kisten der? Jeg har bogen. Og så er der sådan nogle uld, Kevin har sat op, som man så skal gå rundt og finde. Det er nok det vigtige. Jeg har ulden! Godt nok. Så trykker vi så bare her, eller hvad? Ikke? Ja, du trykker bare, man trykker bare på knappen for at begynde. Boop. Wow. Boop. Boop. Der er så en lille fejl her. Jeg tror lige, at min ikke virkede. Det er lidt nede. Mærk nu! Løs! Jeg har brugt godt, og så... Ja, men det vi mest arbejder med, det er omkring at få lyd herinde. Altså, vi har optaget stemme, optagelser med mig, Kasper, Emil og Mike. Har ikke endnu, men... Ja. Vi har indført det på et tidspunkt i en opdatering. Update. Ja. I hvert fald, så er der nogle steder, man kan trykke på en knap. Til 67. Du lever. Oh shit, jeg kan høre det. Du er fandme højt. Der er sket en hel masse forfærdelige ting her i laboratorium. Men ja, jeg skal nok forklare dig det hele. Bare tag hen til computeren, så vil den teleportere dig hen til mig. Men skynd dig. Okay. Ja, Som I kan høre, så var det lige Kasper, der gav sin fine forestilling. Nå, der. Nå, det er mig, det der... en sexy stemme. Oh shit. Jeg er hurtig. Jeg er den hurtigste. Get lost, faggot! Lad være med at slå hinanden! Au! Det gjorde ondt i mig. Bum bum. Du er skadet. Du kan ikke gå mere. Nej, men hvad kom jeg fra? Jeg var ikke lavet med at sige. Vi har brugt masser af tid på at sætte lyd ind, okay? Det er kæmpe, jeg så lavede. Ja, du fejlede. Det bedste fejlede. Og mit hakket. Er der noget lyd? Ja. Jeg er hovedcomputer i dette facilitet. Ja, det er fint, T. Du skal ikke, og jeg mener ikke, teste i dag. Du skal bare sende 67 hen til mig. Så teleporterer 67 hen til HQ med det samme. For at gøre denne ordre, skal jeg anmode om adgangskode til overskrivning af standardprotokollet. MIA nummer 50. Koden er bekræftet. Sender 67 hen. Tryk på klappen. Godt. Så ses vi snart. Og så kan jeg fortælle alt, hvad der er sket. Men skynd dig. Der er ikke nogen af dem, der virker! Dang it! Vi har lavet vores første fejl. Nå. Shit, der er for mange klapper. Så. Hvad gør den der? Hvorfor fuck kom jeg herover? Jeg troede ikke engang på den. Awesome. Jeg mener, stille dig tæt på igen. Stille dig tæt på. Ja. Helt tæt på. Prøv. Yeah! Min tur! Kom herover. Livs for mig. Ja. Udgange. 0. 1. Kvalificeret. Er der lyd? Ja. Der er lyd hos mig. Ja. Godt. Videre. Hvad sagde den? Jeg kunne ikke høre det. Var der ikke lyd hos dig? Nej. Nå, mærkeligt. Hvad sagde idioten? Den sagde, der var en udgang over, at det er lidt hemmeligt sted her. Okay. Det er kort, men det er sådan der. Jeg ved, hvor alle klapperne er. Næh. Jo, jeg gør. Nej, for jeg skulle... Og det skal også lige siges, det er en lidt spoiler-map, ja. Ja, vi har i hvert fald arbejdet meget omkring med historien her, at fremlægge det igennem lydmæssig fremstilling. Ja. Og ja, Kasper han har faktisk lagt stemme til en del af dem, det er Emil også, og jeg har faktisk også en hel del, tror jeg.
Ja, det er vi er tre mennesker, som der har lavet det. Ja, skal lige sige. Vi har brugt flere millioner kroner på det her projekt her. Nemlig. Godt. Og så... Se i kisten. Se i kisten. Okay. Okay. For at komme væk fra Hercules, skal du aktivere fire håndtag for at åbne en hemmelig væg henne i X-gang. De fire håndtag gemmer sig rundt på Hercules. Hvis du har brug for hjælp til at finde disse håndtag, kan du bladre videre i bogen. Det behøver vi så ikke, fordi vi... Ja, det med dig. We know everything. Godt. Godt, vi trykker på den her. Du er først. Hvorfor hakker det så meget? Er det meningen? Det gør, ja, det gør det. John, jeg har prøvet at få fat i dig i flere timer nu. Hvor har du været henne? Vel, du ved, jeg har været her og alle vegne, for at gøre det, sådan folk kan lade mit arbejde. Men hvorfor har den her samtale så meget? Vi har en problem. Nogen er slavet, og nu er politiet på vej til at hente dig. Men jeg har en plan. Hvad skal vi gøre? Nu kommer de og anholder mig i her hemmelige facilitet, og hvor skal jeg gøre mig selv uvag og hård? Du ved, som jeg nævnte før, at der er nogen, der har solgt dig ud. Men nok betyder, at de også er nok hende til stedet. Her, Einstein. Men jeg har en plan. Du skal have lukket det sted ned, og det første, du skal gøre, er at skaffe alle fanger og personale væk. Derfra, igennem den hemmelige dør ved X-gang, hvor kom du et derefter for sejle hovedindgang med noget TNT fra ladet. Hvorefter du overgiver dig til myndigheden. Jeg kunne lige plane ind til slutningen, hvor jeg skulle være et rammer. Jeg vil sgu da ikke rådne op i en fængselscelle, som en eller anden rødder. Hvis jeg må tale færdig. Bagefter er du i deres hænder, så vil jeg trække i en tråde for at få dig ud igen. Hvilket nok ikke tager en par måneder. Så du kan fortsætte dine eksperimenter for mig. For vi er så tæt på noget så stort. Jeg går i gang med udfærdplanen, men vi har stadig ikke fundet fange 11. Glemmer. Han havde bare en ligegyldighed med livet. Nå ja, forresten. Før jeg klemmer det, så skal du. Godt. Det hørte du godt, eller hvad? Ja, ja. Nå, du sagde lige, du ikke hørte det. Nej, jeg tror, Emilien ikke kunne høre det. Nå, okay. Nej, det er godt. Det var jo så en af de lyd. Du kan høre alt. I hear everything. I see everything also. Og så kan jeg også godt lide det, og så Emil, som var... Fuck dig, Emil. Emil. Og Kevin har så brugt mest tid på at bygge og sådan noget, fordi jeg er sindssygt dårlig til at bygge. Larm undskyldning, kammerat. Ja, det ved jeg. De har sagt, byg det godt nok, så har bygget det sådan en nogenlunde. Ja, så kan vi kalde ham navnet. Jeg sidder fast. Nå, jeg sidder fast. Der gik ikke lang tid før, der gik noget galt. Men vi har brugt lang tid på det, det er faktisk mere det. Ja. Please don't look back at mappen nu. Vi håber jo selvfølgelig på nogle fanback om, hvad vi kan gøre bedre og sådan noget, fordi vi regner med, fordi den hedder jo episode 1. Vi tænker på, at vi vil lave en 2'er, men for at vi kan få den bedst mulige map episode 2, så er vi nødt til at høre. Man kan få kød her, det er det eneste, jeg ikke ved, om det er. Jeg snakker lige! Så er det så meningen, at folk giver noget fanback, så vi kan få mappen til at blive bedre. Jeg skal altså lige skrue lidt ned, den er sindssygt høj. Er der nogen, der gerne vil have mad, så bare gå ind og klik på de der Det er faktisk meget godt, du har lavet det her, når man tænker på det. Det er, at vi har i hvert fald lige sat det på, at man kan sulte, og det er ikke så awesome. Jeg skal også lige have noget, så. Sådan der. Der er lidt til mig. Hvor er det nu? Bare gå over dem. Det er Emil, der har lavet det. Okay. Ja, det er så lidt ned af det dem her. Det kan vi godt lide at lege med. Skal vi, skal vi gå videre? Lav det igen, Emil! Emil, lav det igen! Oh. Hvorfor skal jeg altid... Det er derfor, jeg ikke kan bygge sig med mig. Det er simpelthen fordi, det er sket. Kom så, tøser. Lav det igen, Emil! Ja, Kevin, du kan godt glemme det. Vi går nu. Ja. Oh, jeg roder bare for, fordi jeg gider se andre. Og så er der en hel masse værelser her, der er ikke noget specielt. Der er altså to her. Altså man kan se, at der er en masse detaljer herinde.
Virkelig? Nej, egentlig ikke, men... Jo, jeg synes, det er meget godt, altså. Man kan se, det, der har været nogen, der har boet derinde. Ja. Det er mig, der har lavet værelserne, godt. Bare lige for at sige det. Skal vi lige kigge på næste log? Kan vi ikke høre den, i stedet for at se på den? Jo, jeg også gerne høre den. Jeg gør det. Jeg gjorde det! Åh nej! Nej! Jeg vil ikke høre på den her lige nu. Skal vi ikke komme tilbage lidt senere? I fucked up, I to! Vi tror ikke samtidig. Næsten. Ikke tag den endnu, vi er nødt til at høre den først, inden vi... Nej, men det er også en logbog her. Jeg kigger bare i kisterne, vi skal finde materialer her. Hvorfor skulle vi ikke høre den der logbog? Fordi jeg skal lige afspille den to gange i træk, hvilket er lidt svært at høre på det. Ja, der er også en logbog, men det er toren. Det er mig, der bygger de rum her. De awesome rum her, det er mig. Jeg har lavet gulvet. Jeg har lavet gulvet. Det er en pæn gulvet. Det har jeg! Nej, lad fandme slå en anden! Det er derfor, I er mad, Kasper. Det er jo fedt! Og er den færdig? Bliv her, så det er det fine skal rum, køre, om den er færdig. Det er awesome. Og han er der en secret... Nej, den er ikke færdig nu. Okay, I tog ulden. Ja. Godt. Dem har jeg sat ned. Ja, det er Kevin. Jeg ved ikke engang, om jeg har husket dem alle. Jeg håber, jeg har husket dem alle, men nu ser vi til sidst. Jeg kan huske det hele. Ja, vi har bogen, ikke? Ja. Men det hjælper ikke rigtig på det. Hvis jeg glemte en alligevel at sætte ned i banen, så hjælper det jo ikke så meget. Så hvad står I her for, Glo? Hvad står I her for? Det ved jeg ikke. Vi på, den er færdig. Er den færdig? Nej. Nej. Ja, nu er den. Nu trykker jeg. Den er stadigvæk. Okay, nu slutter jeg nu. Første logbog er Martin. Wow, det her det føles vildt mærkeligt. Altså at snakke med sig selv i en mikrofon. Vel, hvor skal jeg starte? Nå ja, jeg kan starte med min første dag på det nye sted. Yes. I dag der fik jeg lov til at hjælpe John med en ny opgave. Jeg skal nok fortælle, hvem John er. John er topassistent her i Ramit. Så han er teknisk set Simons højrehånd i dette sted. Men tilbage til selve opgaven, jeg snakkede om før. John skulle bruge mig til at skabe en ny katalysator til et forsøg. Og det gik helt fint med det hele, endda så fint, jeg fik lov til at være med i forsøget. Forsøget foregik i glasbur, som vi kalder det. Men det hedder rigtigt forsøgslokale nummer 301. Der var en mand i glasbur i runden, da jeg kom ind. Da jeg kom ind, sagde labyrinten, at han var dømt til døden på grund af, at han havde dræbt og derefter hygget sig med en kvindelig turist. Og det var vist også efter den ordre, som han sagde. Men tilbage til historien. Vi ventede sådan i 5 minutter, før John kom, og så startede vi, og... Nå, jeg må hellere afslutte historien senere. Martin slutter af. Og kæft, han er lam til at lave skræmme skuespil, ham der. Ja. Jep. Fuck dig, Emil, hver gang! Nå, det er det, du er træt af. Okay. Næste. Goddammit! Fuck off! Godt. Ja, det er over som rum. Du trykker, der. Emil. Du trykker. Okay. Giv ham lov til. Trykker lige. Der. Hak. Det er grunden til, at det hak. Nå, det kan være. Ja. Anden logbog er Martin. Okay. Hvor kom jeg fra? Der var manden i glasbordet, der var et forsøgsdyr. Ja, det var der, vi kom fra. Vi startede med forsøget. Vi pumpede en ny gasart ind i det her bur, hvorpå der ikke rigtig skete noget. Fangen stod bare der og kædte sig, og der sagt, han begyndte lige frem at gabe, så han hyggede sig rigtig. Hvorefter at han sagde, at vi ikke er særlig gode til vores arbejde. Og John blev jo selvfølgelig mere og mere træt og sagde, om vi havde brugt den nye katalysator, som jeg havde skabt. Hvorpå en af de andre labyrinter sagde, det havde jeg helt lagt ud af hovedet, skal vi tilføje det nu? Og John han så virkelig træt ud lige efter, han havde sagt det, ham labyrinten, som havde stillet det dumme spørgsmål. John han sagde så, bare gå ind til fangen og tilføj katalysatoren, uden at være bange for hans sikkerhed. Hvilket labyrinten så gjorde, og så lukkede John døren efter ham. Hvorpå han ikke var helt med, og han sagde, hvad laver du? Du sagde, jeg skulle ikke frygte for min sikkerhed. Og her tilføjede John så, at
Nej, jeg sagde hans sikkerhed, hvilket betyder, at jeg ikke snakkede om dig. John startede så forsøgt igen, og her fik vi et yderst interessant resultat. Det var et yderst interessant resultat, hvor fangen og labyrinten begyndte at bløde ud af ørerne, næsen, øjnene, munden og alle de andre forskellige kirtler, vi overhovedet har i menneskekroppen. Og omkring efter 2-3 minutter, der kollapsede de på gulvet og holdt op med at bevæge sig. Og det var så faktisk hele forsøget, der blev foretaget på min første dag her. Hvilket var et yderst interessant oplevelse, må jeg sige. Så Martin lukker af. Ja, godt. Og nu så I lige, at Kevin han sad fast. Og nu har vi så en anden lille problem, fordi ham, som der har serveren, han... Nok, vi har masser af spawn steder. Okay, og du, ja. Har, du kan jo ikke ændre det command, kan du? Jo. Nej. Må vi spørge, hvor du havner? Jeg er tæt på, så bare roligt. Okay, godt. Nå, men så fortsætter vi bare. Ja. Men det, som jeg synes, der ville være rigtig, rigtig sjovt, det var, at hvis folk begyndte at spille den her, satte en video op og sådan, fordi jeg vil så utrolig gerne, se, hvordan folk reagerer på det her, og hvad vi kan, som sagt, lave, hvad vi kan gøre bedre. Kom med nogle idéer. Nok, det folk nok vil snakke om, det der med det hakker. Det var også det, vi kom til før, Kasper. Det var Kevin, som du sagde, hvorfor det... Kevin, som du sagde, hvorfor det gjorde det. Hvorfor gjorde det? Ja, hvad for noget? Hvorfor hakker det hver gang, men... Nå, men det er fordi, at det er jo ikke rigtigt... Altså, det er jo ikke programmeret af designerne på den måde. Altså, vi har jo ikke erfaring inden for computersystemer i det. Jeg tror, hvis man har mere erfaring med det, så kan man få soundpacks til at køre ind i spillet, uden at hakke helt vildt. Men vi har jo gjort det sådan til vores bedste evner med, at det ligesom fungerer i spillet, men det kommer bare lige til at lave en hak, fordi spillet den skal gå ud af vej for at afspille de forskellige lydfiler. Ja, godt. Ja, vi går videre. Okay. Og det her, det skal så forestille være fængsel. Ja. Det har jeg lavet. Ja, det er Kevin, som der er lavet. Og jeg... Det tager jeg, når jeg kan. Ja, og det er så mig, hvis vi lige skal sige, hvad jeg har lavet. Det er parkour. Jeg har lavet nogle parkourbaner og sådan. Faktisk den første sted, der vi lavede, det var faktisk stort set Kasper, der lavede det. Ja. Ja. Det er så lige et startsted, så det er ikke særlig svært. Jeg ved, Kasper kan gøre lidt svært. Hold da kæft, der kom en høj lyd lige ved siden. Lol, var det sådan en cave? Det var min Twitter. Nu har vi så fået tændt to, har vi ikke? Jo. Og så har vi jo. Så noget, nogle ting hernede. Du skal men ikke vise skal... vores hemmeligheder. Nej, det gør jeg heller ikke. Ja, det ved jeg godt. Udgang. Ja, men du skal ikke sige, hvad der er inde der i rummet derinde. Jeg aner ikke, hvad der er derinde. Det må jeg spille. Jeg må spille selv. På en tidspunkt. Ja. Nå, så er du vel bare nedad. Ja, nedad. Og et kighul. Lurehul. Tihi. Hvad har vi her? Vi har et rum her, kan vi se. Wow, det var... Signet af mig. Hey, lad os gå herhen. Jeg vil herhen i hvert fald. Ja, jeg kan sgu ikke kunne se det. Pew! Hvad er der sket her? En eksplosion, tror jeg. Puff. Der er nogen, der ikke gør sin arbejde ordentligt. Kasper, lad være med at tage stoffer, mens vi spiller. Det er ikke stoffer, det er vandpip. Det er stadig ikke stoffer. Det er næsten det samme. Hvad er det, du har i den? Jeg tror nok, det er... Vindue. Det er da også stoffer. Det var ikke noget, du kunne lade. Det er kæder, der er en. Nej. Kasper, bare gå ind. Jeg er inde med jer. Kan du stå på mig? Emil! Ja, styr dig med det. Come on! Hvorfor kan jeg ikke åbne? Nej, det er fordi, der er den der. Skal vi gå videre? Emil har lukket døren bag ved dig, bare lige for at sige det. For at pege fingre. Jeg kan slet ikke højeklik. Hvad sker der? Nu? Jeg kan ikke åbne døren. Hvorfor skal du ikke det? Nu kan jeg godt. Jeg kunne ikke åbne døren før. Og her har vi et fjernsyn, der sender kunst. Helt tydeligvis. Zelda. Ja. Zelda, ja. Der er en grøn rustning. Nok med at kigge, ikke røre. Nej, undskyld, jeg lukker. Vi går videre. Det er kunst. Det er kunst. Ja, det er kunst, altså.
Så du må ikke røre. Godt kig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige det med et list. Hvad hedder det? Nu er det dig, Emil, der skal gå ind. Nu gider jeg ikke. Nu gider jeg ikke. Det er bare en klang. Hvorfor skal jeg gå ind? Det er bare lys. Åh, mig ikke. Ind. Jeg redde dig, Emil, fra døren. Jeg kan gå lige, du sidder fast halvt. Godt nok. Og så har vi en mødelokal. Det er nok det. Det lokale er mest stolt af. Okay. Det er rum. Jamen, det ligner også en mødelokal, hvor det der sidder en i midten og bla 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 og bla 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 og bla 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 bla. Ja, jeg sagde ikke, Kevin. Og så sidder de her og siger, ja, yeah, pizza, pizza dag, ja. Yeah. Hvad sagde du? Pizza dag. Ikke dig, Emil. Har vi lavet det om, fordi jeg synes ikke, den første idé, du havde, den var ikke særlig god. Nej, det synes jeg var det ikke. Nå, der er en her. Skal jeg tænde? Jo, det gør du bare. Ja, gør det. Gør det. Jeg hader alle idioter på stedet. Det laggede ikke. Nu har jeg forklaret for femte gang, at det nye biorum ikke er lille nok. Hvad lytter de? Nej, de gør ikke. Nu skal vi ud ind i gangene, så den våben kan komme igennem. Og det skal jeg forklare til Simon. Og derefter alle vores arbejdere. Den eneste person, som har gjort, hvad der bliver sagt, er Martin. Men han holder et eller andet skjult. Men jeg ved ikke, hvad det er. Måske er det bare søvnmangel. Eller alle samtalerne med idioterne. Som gør mig tænke på Martin. For han er den eneste, som faktisk gør, hvad der bliver sagt. That's me believe. Nå, men jeg lukker ud. Yeah. Ingen lyd lige der? Det har du glemt. Der er lyd. Ja, men ikke det, den er klikket. Nå, det der med, jeg spoler det åbenbart, så ikke. Ja. Altså, gad jeg ikke. Det laver vi også en opdatering til. Det er fordi, jeg glemte det. Det her, det er et stort lokale, som man bare sidder og glor på fjernsyn. Er det fjernsyn, det der? Okay, alle sammen. Har I set min kunst? Jeg har selv lavet det. Det her, det er min grisebasse. Godt, i dag skal vi snakke om, hvordan vi spreder en gris op. Altså, nej, ingen gris. Jo, der. Gris, lige der. Gris, lige der. Du ødelagde grisen! Nej, potato! Dig, potato! Hvad skulle du have, Kasper? Okay, gik ned under et sted. Okay. Vi gik ned. Der var efterladet bare Kasper. Eller... Nej. Okay. Det er færdigt, Kasper. Vi skal ned. Og hernede har jeg lavet alt pynten. Ja. Du står. Det her, det synes jeg også er en rigtig, rigtig fed en. Hvor man står her, hvor der er rigtig, rigtig mørkt, så kommer man ind i sådan et lyst område. Hold det kæft. Nannas kontor. Eller, Nannas? Ja, Nannas? Ja. Okay. Du synes rigtigt. Jeff. Jeg har aldrig kunne lide Jeff. Hvem kan lide Jeff? Ingen. Ja. Hvem kan lide Afzal? Hvem fanden er han? Han kan jeg ikke huske. Han gik bare i baggrunden. Ja. Han gik bare baggrund og bare sig selv. Jeg kan godt lide det rum her. Okay, Kevin får lov til at trykke. Nej, jeg vil han. Tryk. Don't touch Emil. Jeg trykker ikke. Min plan den fungerer. Dog med nogle mindre oversette ændringer. Ja, det er Martin der taler. Hej Martin. Du snakker med ejeren og lederen over Simon. Hvad kan jeg gøre for dig? Nok hørt, hvad der er sket med topassistenten. Du ved, John, som du har arbejdet under. Jeg har en forfremmelse, som jeg vil give dig, som den nye topassistent over Remy. Da du er den klogeste og bedste af dine ansigter nu, hvad vil du sige til det? Tak herre, det vil jeg mægtig gerne, og jeg vil gøre mit bedste for at ikke at skuffe dig. Det gør du høre, min ven. Nå, jeg bliver nødt til at gå nu, da min datter vil have, at jeg skal komme til hende. Men vi snakkes ved. Ja herre, hils din datter. Hallo? Han er på. Det havde en effekt, som jeg ikke havde set komme. Men inden jeg glemmer det, så må jeg finde ud af, hvem personen, som John snakker med, er. Hvad lige? For den. Jamen, jeg kan se... Det er så frækt. Jeg
tror, at jeg kan slå den fra herfra. Ja, sådan. Ja! Den maleri vil jeg have. What the fuck? Hvad fanden skete der med den? Den forsvandt, okay. Nej, jeg hænger det hele. Nå. Jeg kan ikke sætte det. Det er så også en del af historien. Vi prøvede at skabe sådan noget mystik og sådan noget om det. Lasse, en af mine kammerater, som testede det, han gik bare igennem og bare trykkede. Og ja, det synes jeg var lidt ærgerligt. Jamen, jeg vil gerne høre folk, hvad de synes om historien. Om det giver altså mystik om, hvad der er sket, eller om det bare er... Altså, vi kan altid gøre det bedre. Men ja, det kan vi. Det kan vi jo så ikke gøre nu. Nej, nu er den ude, jo. Nej, vi gør det næste bedre. Altså, næste gang, det vil blive bedre. Au, det er lidt kedeligt derovre, faktisk. Kæft, Emil. Nå? Ikke noget. Jeg regner bare med, at du vil sige et eller andet. Du har ret, Kevin. Nej. Okay. Nej. Det har jeg. Ja, det er et rum. Det er et rum. Og det går ud, ikke? Der var ikke noget spændende i det rum, alligevel. Og nu er jeg faret vild. Er I faret vild? Nu er jeg væk fra mig selv. Nu har vi 7 uld. Yay! Yeah! Yeah! Kevin? Ja? Hvorfor slukker du den hver gang? Du er ligesom Morten. Morten har også en person, der prøvede den her. En bekendt også, som vi... Ja, en ven også. Ja. Han prøvede banen, og så slukkede han fandme en af knapperne. Og så kunne ikke finde ud af, hvorfor han ikke kunne komme videre. Ja, han tændte for den, og så slukkede han lige, da han gik. Det, ja. Awesome. Så vi stod og prøvede at guide ham igennem, hvordan han så skulle gøre det til sidst. Altså, vi kunne ikke rigtig forstå, hvorfor døren ikke var åbnet, der hvor vi skal igennem. Så var det fordi, han er kommet til at trykke på en kontakt, eller glemme en eller anden kontakt, han havde været inde ved. Ja. Var det alle kontakterne, eller har vi... Ja, det var alle 4 kontakter. Okay, jamen så fortsætter vi til... X-gangen. X-gangen. Vom. Den hemmelige X-gangen. Er ikke så hemmelig, når der er fucking skilt på det. Ja, okay. X-gangen, den hemmelige gang. Det var hemmelig. Det var det, jeg skulle have kaldt den. Den hemmelige gang. Kevin? Hvad er der sket her? Der er lige en fejl her. Den det er fejl... Faktisk... Det er ikke en fejl, det er mening. Det er første gang, jeg oplever det her, faktisk. Wow. Hallo. Sådan der. Nu burde det virke. Yes, jeg fandt dig. Okay, prøv at sige noget til mig. Ja. Enten vil du ikke snakke med mig, eller så virker mikrofonerne ikke. Jeg tror bare, jeg vil have den sidste mulighed. Sådan at ikke får at skade mine egne følelser her. Ja, okay. Ikke mere joken. Okay, got you. Fuck off, faggot. Yes. Nå, men vi har ikke så meget tid, før Simon spurgte den her samtale. Jeg vil advare dig imod Simon, for han er ikke alt, hvad han siger, han er. Den meget gerne vil eliminere dig, fordi du er modstandsdygtig mod BAT, som er en slem bakterie, der kan dræbe og overtage mennesker, sådan den kan smitte endnu flere personer. Lige det sidste råd. Stol ikke på Simon. Godt, så snakkes vi ved igen. Nå, skal vi løbe? Okay. Nej, vi skal hoppe TNT der. Kæft, det er irriterende testen hver gang. Bang! Fed test. Ny bane. Godt. Kevin, du trykker. Hvorfor mig? Det er min stor. Ja, nu er jeg tryk. Dette er en nedskrevet besked for John, så han kan huske den hemmelige vej ud. Den er blevet overført til en måde for at gøre, at det er mere besværligt for uvedkommende at bruge denne besked. Beskeden er, min hjerneåre vil føre mig på vej til nøglen, som åbner lysets port, hvorpå mit røde blod vil føre mit liv videre. Slut på denne besked. Altså, jeg er vild med den robot der, for at være helt ærlig. Ja, jeg synes også, den er meget fed. Jeg synes også, den er meget fed, den der. Åh, jeg kan godt lide den. Godt. Ja. Yay, lys! Og det er mig, der lavede den! Jeg vil snyde! Nej, du skal ikke snyde. Hvorfor ikke?
Klar mig lige her. Nej, du skal ikke vise dem, hvordan man snyder. Jeg snyder ikke. Jeg trykker på en knap. Nej. Det er så snød. Jeg faldt ned. Jeg skal bruge en spise. Åh, oh, Kevin. Kevin, du skal ikke. Nej, Kevin. Hvad? Jeg fandt en hul. Du fandt en hul. Du fandt... Det sagde hun også. Ah. Det var da hende, der guidede mig. Se, først til højre, og så til venstre, og så får du den. Og så spørger jeg altid om et kop bagefter. Ah, dammit. Var det til venstre først, eller højre først? Jeg forstår det ikke rigtigt, for det er for fanden, er det besværligt. Ah, hvorfor? Jeg kan ikke hoppe nu, dammit. Jeg står her og kigger på jer. Filen der også. Det er ham, der plejer at fail. Ja, faktisk. Det kan jeg bare overhovedet ikke. Min undskyld, det er allerede dårligt sådan noget her. Ja, også. Det har gjort det mere ofte end os andre. Måske ikke lige Kasper. Jeg bare slå folk ned, tænker lige der. Ja, duk. Det var sjovt. Jeg slår dig igen. Okay, fløb. Fløb. Checkpoint. Checkpoint. Ej, den er også i tanden, der hop, hvis man ikke er god til parkour og sådan noget, så... Jeg er ikke særlig god. Ja, nu er det den nemme del. Ja. Sådan der. Yeah. Det var godt. Men jeg skød for over, du snød, Kevin. Hvad? Jeg skød for over, du snød. Okay. Du snød ikke. Næsten. Hvad er på vej hen? Hvad, Kasper? Hvad, Kasper? Det er forkert vej, Kasper. Ja, det er det. Ja, det ved jeg. Jeg har lavet labyrinterne her omkring, bare lige på sig. Labyrinterne? Ja, labyrinterne. Pisse i tæten. Hvad mener du? De er nemme? Ja, for folk, som der kan labyrinter og sådan noget, jeg kan... Hvad får du bare filmet vilje eller? Se, det er nemt. Det værste med en ny texturepack, det er, at man ikke kan finde rundt. Nå, så du kan ikke... Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg går efter lige nu. Hvad er det der? Ja. Det er jern. Fuck! Det er det rigtige. Og så skal vi bare hen til kontakten. Kontakt. Og så tryk på den. Boop. Okay, jeg trykker på den. For fuck sake, Kasper! Var det ikke det, jeg skulle? Du skulle bare ikke have sagt noget. Vi skulle bare gå rundt. Ja. Nå ja, skal vi ikke også have en... Ej, det er vel en hemmelighed. Så lige meget. Ja, hvorfor er det kigge igen? Kevin. Rød er her. Ja, men jeg går bare rundt. Jeg nyder det her. Nej. Jeg nyder det her, far vild. Ja. Det er simpelthen så sexet. Ja. Yay, endnu en forkert vej. Min pik, den vokser. Hvad, er det ikke sådan? Nej, en væg til! Ah! Og Kasper. Er det ikke sådan, du går i, Kasper? Jeg prøver. Oh my god. Jeg var død. To gange i træk. Og jeg klemte min pung derinde. Du kan ikke tro, hvor lang tid jeg har søgt efter den dumme computer, jeg havde sendt dig det helt forkerte sted hen. Og den hurtigste vej tilbage er igennem mit gamle laboratorium, som hedder Dragen. Men desværre er døren lukket af lige nu. Du bliver nødt til at aktivere nødprotokollen ved hjælp fra to håndtag i denne skov. Jeg kan bare ikke huske, hvor de er henne. Så jeg ønsker dig held og lykke. Yeah. Vel, du er ikke så særlig meget hjælp her, stemme. Nej, og det har vi jo så fået ved af vores tester, at folk gik ind i midten. Sådan her. Skal vi så også gøre det? Ja, det skal vi. Hvor fanden skal vi hen? Jeg er forvirret. Yeah, hvad? Ej, nu røg ned en hul. Jeg ved da, hvor der ikke steder. Det laver du en video om, gør du ikke? Sådan jo da, på et tidspunkt. Hemmelig en, ikke? Nå, men hvor hemmeligheden her omkring, Emil? Lige her. Nej. Lige her. Lige her. Nej. Det er en hemmelighed. Du kan være under vandet. Dig, sæt dig. Nej. Dig, potato, no. Dig. Nå, hov. Jeg har fundet en dør. Har du fundet en dør? Ja. Hvad er det for en dør? En stor motherfucker dør. Det må være en ordentlig dør. En stor dør. Jeg har fundet blade. Jeg vil ikke blære mig. Jeg følger efter Kevin. Klart. Hvorfor det? Jeg ved da ikke, hvor jeg er. Eller ikke.
sniper det du! Wow! Wow! Nu er vi nødt til at vende på Kasper! Hvor er I hen? Hvad er det for en af dem? Din hvad hedder det? Parkourbane. Parkourbane! Jubi, jeg kommer. Åh! Oh. Jeg kan ikke løbe. Jeg er for sulten. Ja, jeg skal råbe mad. Vand i. Har du ikke mad på dig? Nope. Jamen, jeg har noget, hvis det er. Jamen, har du indtaget noget? Ja, så sagde jeg. Okay. Men det sagde jeg jo, vel! Rolig. Det er godt, de her navne, så kan man altid finde jer. Der. Har jeg et navn, Emil? Her. Ja, du har et navn. Dit ansigt, Kasper. Det er til kendt. Hvorfor tog du ikke det? Jeg har fået mad. Jeg er kendt for fejlet for første. En sejt parkour. Færdig. Nej, så fejler jeg på den der. Gunnar, jeg er færdig. Nej, fuck. Åh, det minder mig. Ja. Det minder ja, mig. Ja, det var... det kan du godt fortælle, mens vi lige prøver det her. Ja, men det er fordi, at igen, det er Morten. Han, han havde en anden måde at gøre tingene på. Han klarede parkourbanen og alt det der. Helt perfekt. Vi havde ikke rigtig noget at sige der. Vi synes, det var fedt, han klarede det. Og fanden gjorde han så lige snart han var jeg så spurgte han om, skal jeg lige huske at lukke døren? Og Kasper og mig siger selvfølgelig nej. Og så lukker han film også døren. Ja. Han trykker på håndtaget, så han skal gøre det igen for film. Ja. Det er jo godt. Nu går der med Morten. Altså, du er en sej person, Morten, man. Det der, det er ikke særlig smart. Så det er så, man ikke skal gøre det. Okay, nu kommer vi så til noget, som jeg hader over alt i verden. Hvad er det? Din fucking labyrint. Det er ikke færdigt. Nå. Åh, oh, okay. Jeg tror bare, du gik hen til den store motherfucker dør. Den har jeg jo været til. Jamen, du kigger bare lige forbi den der. Hvorfor skal jeg kigge på den, når jeg lige har kigget på den? Jamen, hjælp mig her. Det ved jeg ikke. Det er interessant. Nej. Ja, det er et monument. Ja, okay. Undskyld. Op, op, op. Hvad fører den her vej op til? Eventyr! Kasper, hvad laver du? Så kigger på Kasper laver ikke. Kasper laver ikke. Så er jeg også oppe i træerne. Det er så forkert træ, men okay. Wow. Jeg hopper op i træer. Ja. Dang it, jeg missede. Nå ja, vi lavede også, jeg kigger på den der glasting, som der er helt ovenover. Ja. Hvorfor fanden gjorde vi det? Det var... For at undgå regn. Ja, det var for at undgå regn. Fordi Kasper han ordentligt røven over regn. Ja, jeg skulle da ikke ondt i røven med regn. Og det er Emil, der havde ondt i røven over regn. Jeg tror nok. Jeg ikke. Au. Det var godt. Hvad? Skal jeg klare min labyrinten igen? Nu venter vi. Hvad? Det er løgn. Jeg tog checkpointen! Så du den udenfor? Ja! Jamen, så er vi nødt til at vente på ham. Nå, hvad den her deres dag været? Det er en god samtale, ja. Ja, hvad den her deres dag været? Nå, men okay. Har den været okay? I kan bare tage dig hen. Ja, den var da okay. Okay, hvad skete der i din dag? Jamen, jeg er ude at købe bil, ikke? Aha. Ja, så kom den her, den her gamle mand gående, ikke? Aha. Og han spurgte så om vej. Aha. Ja. Aha. Så skulle vi køre hen til en sus, ja. Aha. Og så var det, at jeg er vågen! Jeg er vågen! Ja. Shit! Ja. Selvfølgelig. Ja. Jeg er på vej. Det var, gamle mand, vågen, yes. Ja. Så var det, han fik hjertestop. Du ved, det gider man ikke. Så... Ah! Jeg er vågen! Jeg er vågen! Jeg er vågen! Don't kill me! Det er fedt, den der hjertestarter fra ham, right? Ja. Ja, ja. Ja. Jeg kommer og redder dig, Kevin. Det kunne jeg så ikke finde. Ja. Der var nødt til at ringe efter en ambulance. Ja. Og det var sådan rimelig kedeligt. Ja, don't kill me! Ja, yeah! Jeg dræbte Kevin, og det var sådan, det endte. The end. Big and gay. Jeg ved ikke engang, om man kan det. Nej. At type a kill. Om den fungerer. Den fungerer ikke, du har ikke nogen command. Nej, okay. Det er kun dem, som spiller det single player, eller... Ja. Bare lige for at sige det, I skal ikke tage vold, når jeg siger gay og
og faggot og alt det. Det er bare for en chats. Nå, det er ondt. Han er ondt. De er så i ånden. Det er ren ondskab. Kevin, det er bare så, han ikke skal misforstå det. Du lærer børn bandeord, Kevin. Ja. Godt, nu skal jeg lige finde den jeg der. Jeg kan lige så godt lære dem noget vigtigt, de kan bruge i livet. Gør de. Godt lære dem bandeord. Okay, hvor fanden er den henne? Emil, hvor er du henne? Lige der. Au. Lige der, Kasper. Der. Åh ja, det her det er jo perfekt. Fordi at det her det er jo rigtig en singleplayer-bane, bare lige for at sige det. Det er ikke en server eller noget. Nej, det er det ikke. Man kan godt spille. Eftersom det er en server, så har vi jo ikke commands alt det. Det betyder, at det her, I lige ser foran, i hvert fald i mit kamera, hvor der står, at man kan dræbe sig selv med at trykke et eller andet ind. Det kan vi ikke bruge her i, fordi vi kan ikke commands. Så hvis vi farer vildt i labyrinten sammen, så er det bare bad luck. Ja. Ja. Skal jeg tage den alene? Ja, gør det. Okay. Jeg skal ikke derned. Vælge lidt. Hvad med den er lock? Vi tager lock. Ja, lock på først. Fordi det, den siger faktisk, hvad man skal. Kasper, din fordi... tur. Ja, min tur. Lidt ned. Hvad var ruten nu? 2 sekunder. Ja, jeg har her det her, tror jeg. Jeg mener, det var venstre. Højre, livet, og var det nu livet, eller var det højre? Lord, jeg kan ikke huske det mere. Det må have været højre, men lige er også slut. Slut, godt. Og Kevin Tarn, og yes. Emil. Fordi jeg kan nemlig ikke slå mig selv ihjel. Yeah. Ja, jeg har klaret den 3 gange, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Checkpoint, hvis du sidder fast i denne næste del, kan du skrive kæde dit navn for at komme tilbage. Tak. Jamen, hvor gik du hen? Venstre, højre. Lige ud, højre. Nå, vi skulle høre efter. Nå, men jeg har jo lavet banen, jeg kan fucking huske det, hun havde jo. Jeg har fundet et håndtag, er det vigtigt? Ja, du skal i hvert fald ikke trykke på den, du skal bare gennem døren. Du skal ikke gøre Mortens metode. Fordi så er det Kasper, der tager den, og det er sgu ikke særlig sjovt, at vi sidder fast her. No disrespect, Kasper. Det er helt okay. Jeg kom ud igen. Og grunden til, at vi lavede den ene lydfil, det var fordi Kasper han virkelig havde så mange problemer med den bane. Ja, jeg synes simpelthen, det var så irriterende. Åh, nu er døren åben. Yay. Yeah. Don't do it. Du skal ikke gå ind, fordi der er jo selvfølgelig et sted, hvor... Ja, men jeg ved det godt. Jeg har spillet banen. Hvor mange gange? 4 gange. Nerd. Halv gang. Jeg gemmer mig så ikke selv. Jeg fandt Kasper. Og det skal også lige siges, at det er mig, der lavede skoven, og Kevin har lavet... du lavede sådan et hul, ikke? Jeg lavede murene. Ja, nej, du lavede murene, det skulle du rent nok. Du lavede murene, og jeg lavede selve alle træerne og bakkerne og alt det der. Og det der nede i jorden. Jeg lavede det her. Du ved det. Ja, det har Kevin også. Ind, så skal du bare lige ud igennem hallen, og så igennem en lille gang. Vent. Nødudgangen er lukket. Computer, åben. Alarm større 43. Jeg kan desværre ikke gennemføre denne anmodning, da min brudprotokol kræver, at jeg skal udføre nogle test nu. Jeg kræver, at du overskriver din hovedprotokol. Beklager, Simon. Det er noget, jeg ikke kan gøre, da du er blevet udskrevet af mit system. Så du kan desværre ikke give mig ordre. Hvad for noget? Nå, du bliver nødt til at gøre disse test, så du kan komme hen til mig. Og så kan jeg prøve at finde ud, hvad problemet er. Jeg overvejede dengang, at jeg lavede den der lydfil, og ligesom lavede den der igen. Altså sæt den der, og den forklarede, hvorfor du ikke kunne gøre noget. Åh. Det var fordi Kasper, han sagde jo, hvad for noget. Og så tænkte jeg bare, at man kunne sætte robotstemme i gang igen med det samme, den sagde. Bare for at... Ja, den... Jeg stopper bare med at snakke. Ja. Ja. Det var det. Første gang Emil og mig, vi er enige. Ja. Første gang nogensinde. Det er da godt, for jer vel. Godt, og så den der. Den er jeg stolt af. Den laver vi gerne. Hvem hopper? Okay. Whee!
Der er der varmt dernede, kom nu gutter! Sådan der. Blablabla. Jeg klarer den. Jeg glemte at tage på checkpoint. Jamen, jeg klarer den. Jamen, tillykke. Men det er også dygt. Fuck. Nej! Jeg har ikke savet i lang tid. Tror jeg ikke. Har du ikke savet? Jeg glemte checkpointet, da vi gik ind, tror jeg. Jeg dør nu. Dør du? Ja. Jeg synes godt nok, banen den ikke virker lige så godt. Men nu er nu skal jeg starte forfra. Nu er jeg helt, helt langt tilbage. Jeg sagde det jo. Jeg er nødt til at give Emil ret, han sagde det. Ja, det gjorde jeg ikke. Jeg sagde det flere gange. Hvorfor slog du så videre? Jeg synes, du slog mig. Altså, der vil jeg sige, at Kasper han havde ret til at slå dig der. Så sig det lidt højere. Du ved, jeg er død. Jeg tror, men man kan godt mærke, at serveren ikke virker lige så godt i forhold til en almindelig singleplayer med den her bane. Jamen det er nok fordi, at vi ikke har kommandoen, ellers ville man jo kunne gøre alle de jamen, ting. Jamen det er også som... checkpoint. Jeg synes, nogle af checkpoints virker ikke. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg er tilbage igen. Det er bare. Okay. Nå, så er min labyrint. Godt. Vi tager den vej, og så tager jeg den forkerte vej. Jeg følger bare med Kevin. Hvorfor det? Jeg går forkert med vilje lige nu. Okay. Går du forkert med vilje? Det må man da ikke. Hvorfor ikke? Now we have to decide right, left or forward. Nu er jeg forvirret. Watch way. Okay, men jeg tager bare den rigtige vej. Se skulder. Det blev også til at sige. Jeg stod på den vej. Jamen, jeg mistede lige pludselig konstitution med, hvor fanden... Var det højre venstre, vi gik, eller hvad fanden var det? Altså, det er højre? Kevin prøver bare at komme af med os. Ja. God dang it. Yay, nu er vi færdige! Ja, ja, vi faktisk... Ej, jeg må sige, jeg er stolt af den her bane, og ja, det kan jeg så sige, når vi er færdige. Ja, nu skal du ikke blære dig for meget. Nej. Ja, jeg vækker døren der rigtigt. Ja, jeg er pyntet. Det er også flot. Tak, godt. Tror jeg. Ikke hvis du spørger min. Jeg synes, der mangler om. Hvor det var. Ja, det er Simon. Men jeg synes, at det er fint. Aha, er det blevet så meget værre? Okay, jamen er der ikke noget, som I kan gøre? Intet? Jamen... Er der kommet så mange? Svømpool. Jamen, hvor mange er der kommet? Over 100? Med de samme ting? Okay. Godt. Jeg vil gerne have, at I trækker stikket nu. Ja, for helvede. Jeg kommer i aften og lige ser til hende. Og fortæller hende, at alting nok skal gå godt. Og så gør jeg det, når jeg er gået. Ja. Ja, det er I nødt til. Det er en ordre. Godt. Og lad være med at fortælle det til andre. Sig, at det er fejl, eller en eller anden. Find på noget. Så skal jeg nok finde en kur. Farvel. Vi kom til at trække stik ud af, af din ven. Så mange mennesker, som har fået denne her sygdom. Den er kommet ud i blå luft. Det virker som om, der er nogen, som har skabt den, eller noget ukendt, en eller andet. Det kan ikke være noget naturligt. Nå, jeg må hellere gå i gang med min logbog. Godt. Hvor trykker jeg ind? Nå, der. Godt. Emil, passer den her rystning mig? Nej. Nej. God dang it. Ja, sådan er det. Nå, så skal man så trykke der. Virkelig? Knap. Der er en knap. Jo, den der! God dang it. Sæt den. Nah, Mike. Mike the Numbers, Kevin, Mr. D.K., Kasper Gimmel. Kasper og Emil, Mr. E-Crafter. Yeah. Tak fordi du spillede. Yeah. Lad os lige trykke. Tryk. Du. Tak!
Hej, og tak fordi du spiller vores bane, Tom. To andre venner har lavet, og vi håber, at du kunne lide den. Men hvis du har ris eller ros, så må du meget gerne gå ind på planetminecraft.com og fortæl os, hvad vi kan gøre bedre, eller hvad vi har gjort godt. Men kan du have en god dag, og igen. Tak fordi du spillede vores bane. Yay! Ja. Og så skal vi så den her, ikke? Jo. Har du set det hele, eller igen? Det. Vi har i hvert fald ikke set det hele, vi har i hvert fald ikke nok. Jamen så, det her, det er jo så rigtig glad for, det her, det kan vi jo så ikke gøre. Nå, men vi må bare gå ind og kigge. Ja. Nej, det kan vi ikke. Men den er jeg rigtig glad for, at den er kommet ind. Hvilke? Det her? Ja, det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Det har jeg lavet, bare lige for at blære mig. Okay, okay. Det er en lortekur, du har lavet. Ah, men jeg er jo ikke så mester til det, som jeg vidste andre, Kasper. Nå, men det var jo... Bane? Det var også til bane, ja. Så hvis I har lyst til at prøve bane, så er der i hvert fald link ned i beskrivelsen til der, hvor I kan downloade den fra. Og jeg har også lavet en kommentar med selve link til banen igen. Ja, så ja. Skriv gerne, hvad I synes indtil om banen, når I har prøvet den, eller hvis I gider prøve den. Og Husk at like videoen, subscribe til mere, og indtil sidst næste gang, som er godt. Hej hej. Og hej hej, det var da en hoodie. Nå. Bare. Og det ville også være rigtig sjovt, hvis... I også optog det ved dem, som der nu kan optage det. Det ville være rigtig sjovt at se, som sagt, som jeg sagde her i starten af videoen. Det ville være sjovt at se andres reaktion på videoen. Så ja, jeg vil også sige farvel, og tak fordi I så med. Og like, subscribe, og bla bla bla. Og, ja. Og vi har også en anden kanal. Skal vi ikke lige fortælle den? Munchener, ja. Det er en god idé. Godt lave det i Munchener. Tjek Munchener ud. Link ned i beskrivelsen. Det er en sted, hvor vi alle sammen spiller. Ja.